Best for Soil – Organisk materiale i jorden Hallo. Hej, mit navn er Alfred Grant. Denne Best for Soil-video giver en introduktion til emnet om jordens indhold af organisk materiale, dets fordele og hvordan du kan beskytte og øge indholdet af organisk materiale. I slutningen af videoen kan du finde yderligere oplysninger om disse emner. Overvej også at se de andre bedst for Sol videoer om kompost og andre emner om jordens sundhed. Jordens indhold af organisk stof, består især af kulstof og er opbygget af materialer fra planter og dyr, som er nedbrudt i forskellig grad. I de fleste landbrugsafgrøder i Europa ligger indholdet af organisk stof fra 1% til 6%. Jo koldere klimaet og jorden er, jo højere indhold af organisk stof er der. Derfor er der højere niveauer af organisk stof gemt i Nordeuropa sammenlignet med Sydeuropa. Organisk stof har en enorm betydning for jordens fysiske, kemiske og biologiske egenskaber og derfor også for forskellige funktioner i jorden. Med baggrund i disse forhold spiller jordens organiske stof en vigtig rolle for jorden, landmænd, samfundet, miljøet og klimaet. En af de fysiske fordele ved organisk stof er aggregatstabiliteten, som resulterer i nedsat skorpedannelse, forbedret vandinfiltration, porevolumen og luftfordeling. Også den vandholdende kapacitet er forbedret ved stigende indhold af organisk stof. Disse egenskaber er ekstremt vigtige, hvis vi tænker på den stigende forekomst af voldsomme værhændelser med et ændret klima. Fordelene på de kemiske egenskaber ved et stigende indhold af organisk stof indbefatter en højere kationombytningskapacitet, hvilket er jordens kapacitet til at tiltrække og lave depoter af vigtige næringsstoffer. Dette resulterer i en mere dynamisk næringsstoftilgængelighed for planterne. En af de vigtigste egenskaber for organisk stof er, at det bidrager med jordbundsorganismer, som i mange tilfælde er en fordel for landmanden. Organisk stof er mad til mikroorganismerne og øger den mikrobielle aktivitet, hvilket er meget relevant i relation til jordborne sygdomme. Men jordens organiske stof er også et levested, der hjælper med at øge diversiteten af jordens mikroorganismer. Betydningen af organisk stof for jordens forskellige egenskaber resulterer i et lavere stressniveau hos planter, øget robusthed og jordens evne til at levere de forskellige jordfunktioner, endda under vanskelige betingelser, såsom tørke, kraftig regn osv. Udover de fysiske, kemiske og biologiske effekter kan stigende indhold af organisk stof også bidrage til at dæmpe klimaforandringer, da det øger jordens evne til at binde kulstof. Hvilke metoder bliver så betragtet som de mest effektive til på den ene side at undgå tab af organisk stof og på den anden side at bevare eller lige frem øge organisk stof i jorden? Hvordan kan vi ikke bare beskytte det eksisterende indhold af organisk stof i jorden, men også tilføre nyt organisk stof til jorden? Før vi går videre, så kan du bruge balancearket om jordens organiske stof til at vælge din strategi. Du kan beregne det ved at bruge bedst for soil faktaarket. Der er basalt set tre typer af organisk stof. Letopløseligt, stabilt og moderat stabilt organisk stof. Hver type har sine egne funktioner, som alle er vigtige. Hvis vi vil tage hånd om organisk stof, så er det nemmere at beskytte det eksisterende organiske stof, end at skabe nyt organisk stof. Ved dyrkning inkorporeres ilt i jorden, og mikrobiel aktivitet øges. Mikroorganismerne lever af det organiske materiale og frigiver koldioxid til luften. Selvom dette er en del af en naturlig cyklus og en vigtig ressource for planterne, så er vedvarende gentagelser af denne proces ikke nødvendige, og de vil føre til en reduktion af niveauet af organisk stof i jorden. En anden måde, hvor ved organisk stof tabes, er ved erosion, når topjorden fjernes fra marken som følge af vind og vand, så er det væsentlige mængder organisk stof, der forlader marken. Også fjernelse af alle planterester fra marken har en effekt på tabet af organisk stof i marken, da det beskytter jorden mod erosion og bidrager med frisk organisk materiale til jorden. Derfor er begrænset jordbearbejdning Reduceret jorderosion og tilbageførsel af planterester til marken vigtige for at bevare niveauerne af organisk stof og stoppe tabet af organisk stof. Mange forskellige metoder kan hjælpe med at øge indholdet af organisk stof i dine marker. En af de bedste metoder er at holde jordoverfladen plantedækket. Dette kan opnås med et alsidigt sædskifte og implementering af efterafgrøder. Hvis det er muligt, så brug flereårige bælgplanter som f.eks. kløver og liserne eller blandinger af græs og kløver, som er bedst til at øge og bevare organisk stof. En anden metode er at tilføre organisk stof til jorden. Kompost, fast gødning, organiske gødninger og jordforbedringsmidler kan tilføres, men også nyere materialer som biokar, biokol har en sikker og hurtig indvirkning ved at øge organisk stof i marken. Biokar er trækul, produceret ved en pyrolyse af organisk affald. Det er rigt på kulstof og er stabilt i jorden, hvor det bevares intakt i årtier. At holde kvæg til afgræsning af efterafgrøder og flerårige afgrøder på marken hjælper også med at øge jordens indhold af organisk stof. Overvej, hvilken type ressourcer du vælger. Forskellige typer og endda afgrødearten påvirker sammensætningen af organisk stof på forskellig vis. For eksempel kan du vælge træagtige eller ikke træagtige arter for at øge enten det let eller stabile organiske stof. At øge indholdet af organisk stof i en mark er en langvarig proces, som kræver både know-how og ekspertise. Hvis du vil have mere information, så kig endelig på Best for Sol hjemmesiden, hvor du kan finde yderligere og mere dybtegående information i vores faktaark.